Roomba er en robot, og den rengør derfor gulve på en anden måde, end mennesker ville gøre. Roomba gør for eksempel ikke rent i lige linjer. I stedet navigerer robotten intelligent rundt i rummet og bruger skiftende metoder som kantregistrering, følger væggen og mange andre metoder til at gøre rummet rent. Roomba bruger sin robotintelligens til at rengøre hele gulvet effektivt under og rundt om møbler og langs med vægge. Roomba beregner den optimale rengøringsbane, mens den gør rent, og afgør, hvornår den skal bruge de forskellige rengøringsmetoder. Når den registrerer koncentreret snavs og affald, lyser robottens blå Dirt Detect lys, og Roomba begynder at gøre rent med sin vedvarende banemetode og foretager en koncentreret rengøring af det registrerede område. Når den bruger sin følger væggen-metode, navigerer Roomba rundt i hele rummets omkreds og gør rent rundt om møbler og andre genstande. Roombas rumkrydsende metode betyder, at robotten effektivt rengør store, åbne områder og sørger for, at hele rummet bliver gjort rent. Roombas effektive rengøringssystem rengør hele gulvet, inklusive de områder, der er svære at nå, rundt om møbler og langs væggene. Roomba er ca. 25 minutter om at rengøre et rum af en gennemsnitlig størrelse, men er aldrig mere end 60 minutter om det. Og den vil køre over det samme gulvområde flere gange for at sikre, at det er helt rent. For at opnå den mest effektive rengøring skal du rydde op på gulvet og bruge en virtual wall, virtuel væg, eller et virtual wall lighthouse, virtuel væg fyrtårn, til at begrænse Roomba til et rum.